is ready to blow me down. Hej og velkommen til den her video. I dag der har jeg taget nogle popcorn med og noget cola. Og så vil jeg gerne fortælle jer derude, hvorfor jeg har valgt at gå på efterskole, og hvorfor jeg har valgt at gå på 2 forskellige, og hvorfor jeg vælger at tage et 3. år, selvom jeg lige er gået i 10. klasse. Okay, og det første er, at hvorfor har jeg valgt at gå på efterskole. Og det startede egentlig med mig i lille 8. klasse, hvor jeg egentlig ikke, jeg havde aldrig hørt om efterskole. Jeg var bare sådan, Og så en eller anden dag, jeg kan faktisk ikke huske, hvem det var, der nævnte for mig. Der var en eller anden, der nævnte noget med efterskole, og så var jeg sådan, Og jeg vidste jo egentlig ikke, hvad det var. Jeg tænkte bare, okay, det lyder vel meget fedt, og det vil jeg gerne prøve. Fordi jeg gerne vil gøre min karakter bedre. Så min grund til at tage på efterskole var ikke fordi, at jeg vil gerne være bedre til for eksempel musik, fordi det er den linje, jeg vælger, eller hvis jeg har valgt en teaterlinje, eller hvis jeg har valgt noget helt andet. Altså nogen efterskole, eller idræt. Altså jeg har valgt en idrætsefterskole, fordi jeg gerne vil være bedre til den sport, jeg dyrker eller noget. Altså der er jo mange, der vælger efterskole, fordi de gerne vil dyrke deres hobby endnu mere. Det er jeg ikke. Jeg valgte det, fordi jeg gerne vil gøre min karakter bedre. Og det sjove var så, at jeg startede på min første efterskole, så snakker jeg med min roomie. Hun hedder Tilde. Og vi snakker så om, hvorfor vi har valgt at gå på efterskole og sådan noget. Og så fortæller jeg min grund, og så griner hun af mig. Og så er jeg sådan, det er ikke sjovt. Og så var hun sådan, når man går på efterskole, så bliver man dummere-agtig. Og så er jeg sådan, gør man det? Så tænkte jeg, fuck, hvorfor har jeg nu valgt efterskole? Det var for at blive klogere, ikke? Men jeg er sådan egentlig bare, jeg tror, der kommer lidt an på, hvem du er, fordi at hvis du har den her indstilling med, at dit mål ved det her, det er at blive mere moden, og åbne dig mere op, og gøre din karakter bedre, så er det også det, der sker. Men hvis dit mål er at blive bedre til at spille på en guitar, eller blive bedre til at ride, eller lave teater, eller et eller andet, så er det jo også det, du bliver bedre til ved at gå på efterskole. Man har jo hver sit mål ved at gå på efterskole, og mange har det mål med at blive mere moden, og lære nye mennesker at kende, og have sin hobby, og blive bedre til det. Og jeg vil da også godt blive bedre til at spille musik, og det synes jeg da også selv, jeg er blevet, men det er ikke min første prioritet ved at gå på efterskole. Så ja, min grund til at tage på efterskole, det var for at gøre min karakter bedre. Så hvis du sidder for eksempel ude og tænker, shit, min karakter er måske ikke lige helt det bedste, så vil jeg måske råde dig til, hvis dine forældre har råd, og det er, at du har mulighed for det, så vil jeg råde dig til at vælge en efterskole, hvor de for eksempel går op i at dele niveauerne op. Altså det gør Øse efterskole for eksempel. De deler de forskellige fag, matematik, dansk og engelsk, op i niveauer, så du får det niveau, der passer til dig, og det synes jeg selv personligt, det har hjulpet sindssygt meget. Ja, det var derfor, jeg tog på efterskole. Men min første efterskole, jeg gik på efterskole for scenekunst, der var det kun matematiktimerne, der var delt op i niveauer. Det var de andre fag ikke. Men der havde jeg ikke hørt noget om Øse nu, jeg havde ikke rigtig fundet nogle andre efterskoler, og jeg kunne vildt godt lide den her, fordi at der var så meget liv i den, og jeg synes, det var vildt fedt det der med musik og teater og dans, som de så har på den der efterskole. Og så tænker jeg giver det da bare en chance, fordi jeg følte mig vildt hjemme, og jeg synes, det var mega fedt at være der, og det har også været et mega fedt år. Jeg har nok mest brugt det år på at udvikle mig selv, og blive mere moden og finde mig og gøre min karakter bedre, kan man sige. Så skete ikke sådan rigtig en stor forskel på min karakter der, men man kan jo så sige, at fordi jeg fokuserede rigtig meget på mig selv, og på hvordan jeg var, og hvordan jeg kunne blive mere moden og blive bedre til at åbne op for mennesker, så var det jo klart, at det er det, jeg blev bedre til. Ja, og så fandt jeg så Øse, og så tænkte jeg, de har niveauopdeling, de har musik, jeg skal ud og kigge der, og så kommer jeg derud, og jeg føler mig meget hjemme og tilpasset det, og så tænkte jeg, det skal sgu da bare være den. Så derfor har jeg valgt også at gå på Øse og gå på efterskole for scenekunst. Grunden til, at jeg ikke blev på efterskole for scenekunst, det var ikke fordi, jeg ikke kunne lide at være der. Det kunne jeg godt. Det var fordi, at jeg ved ikke, jeg har bare altid tænkt sådan, jeg vil ikke være på den samme efterskole i samme, 2 år lige efter hinanden. Og så tænker jeg nu, what the fuck, det skal hun jo efter sommerferien. Ja, der er også en forklaring. Jeg valgte jo så Øse, fordi jeg fandt ud af, at den efterskole havde niveauopdeling i alle de 3 fag, som jeg synes, der kan være lidt svært. Så tænkte jeg, det vil jeg gerne prøve. Også fordi man gerne vil prøve noget nyt. Fordi at, det ved jeg ikke, jeg synes bare, at det var fedt at komme ud og opleve noget andet, end det sådan
den samme efterskole. Fordi det er 2 vidt forskellige år med vidt forskellige personligheder på efterskolen. Der er selvfølgelig altid de der typiske typer på en efterskole, men I ved, altså hver efterskole har sin egen lille type, der altid er der. Altså, jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare det, men det er bare sådan, jeg ved ikke. Ja. Nu er det jo sådan, at jeg gik i 9. på efterskolen for scenekunst, og jeg er så gået i her normalt 10. på Øse efterskole, og jeg vælger så at tage 10. om på Øse efterskole. Og det er egentlig ikke fordi, at jeg er dum eller noget, fordi det synes jeg ikke, der er nogen mennesker, der er. Og sådan, jeg synes lige meget, hvilken karakter du går ud med, når du går ud for 9. At du er fucking nice, bare det du har bestået. Er fucking nice og gennemfører det. Fordi det der med eksamen, det er måske ikke lige altid lige det fedeste, man kan godt blive sådan pissebange. Altså jeg ryster som egentlig sat, når man sådan skal ind til eksamen. Jeg hader det. Jeg synes egentlig selv, at de karakterer, jeg kom ud med her i 10. klasse på ØCF skole, er fint nok. Der er bare lige det, at jeg gerne vil gøre engelsk. Det føler jeg mig virkelig ikke tryg nok til at skulle sige til mig selv, okay, nu går jeg ud og tager en videregående uddannelse. Det føler jeg mig simpelthen, altså jeg føler mig overhovedet ikke klar til det. Og jeg føler også lidt selv, at jeg sådan godt kunne trænge til et år mere for at udvikle mig selv, fordi at det skulle egentlig først i 9. klasse, hvor jeg begyndte at blive lidt moden, altså. Jeg har altid været skide umoden og sådan ret rundt som en lille barn og bare tænkte, fuck verden, man, det styrer bare det hele, og det går bare efter. Ja. Nej, jeg har slet ikke prøvet at se verden i øjnene og tænke, nej, så fungerer verden ikke. Og det er sådan, det jeg prøver på nu, kan man sige. Selvfølgelig er der stadig et lille barn inde i mig, det er der jo i alle mennesker, altså. Jeg tror aldrig, du bliver 100% voksen, hvis man kan sige sådan. Og jeg fik så den her mulighed at kunne få lov til at tage 10. om på ØCF skole. Og så tænkte jeg, hvorfor ikke tage den chance, og så gør min karakter endnu bedre, når jeg kan se en forskel i forvejen. Altså, og når det er det, der betyder allermest for mig lige nu, for at jeg føler mig tryg for at komme ud i verden. Ikke fordi jeg siger, at jeg skal have 12 eller noget. Jeg vil bare gerne rykke lidt op. Jeg er bare noget med selve mig herinde, der har brug for at føle sig tryg og føle, jeg kan godt det her. Jeg er ikke dårlig til det her. Jeg er der, hvor jeg er. Og jeg vil nok også godt kunne ud i verden nu. Og tage en uddannelse og blive et eller andet. Jeg ved ikke engang, hvad jeg vil endnu. Men jeg synes bare, at når jeg fik den her chance for at kunne få lov til at blive der igen, så vil jeg tage den. Så derfor har jeg valgt at tage 10. om og gå der et år til. Også fordi jeg er super, super glad for at være der, så hvorfor ikke, altså. Det er jo mega fedt at gå på efterskole, og det er ikke, altså når du først er stoppet på efterskole, så kan du ikke bare komme tilbage. Altså så er du selvfølgelig noget, der har højskole og sådan noget, men det er jo ikke det samme. Jeg skal se, hvor mange gange jeg kan gribe det på hænderne i træk. 1. En. 2. Ej, okay. Fuck det shit. Nå, min rekord var så bare 2. Jeg plejer at være meget bedre end det. Jeg ved ikke, om jeg får noget ud af den her video, men jeg har bare lyst til at fortælle jer, hvorfor jeg har valgt at gå på efterskole. Og jeg synes helt klart, hvis du sidder derude og bare har en lille, altså bare overveje en lille smule at tage på efterskole, så jeg har virkelig lyst til at gøre det. Fordi det virker vildt skræmmende at tænke, at jeg skal væk fra mine forældre i et helt år. Men du ser dem jo i ferien og i weekenden, hvis du tager hjem. Og det synes jeg er noget af det fedeste ever. Du møder så mange nye mennesker, og du elsker det. Og hvis du måske er sådan en stille type, der ikke er så glad for det, at møde med nye mennesker, og alt ikke er som det plejer, så er det virkelig godt for en at komme ud. Altså jeg vil godt være ærlig at sige, at den første måned, jeg gik på efterskole i 9. klasse, der var jeg ked af det hver aften og ville bare hjem, og jeg ville ikke være der. Men jeg gav det en chance og sagde til mig selv på, at det kan du godt det her. Det gør dig virkelig moden, og det gør dig virkelig sådan klar på livet, og du lærer, altså det kan godt være, at der er folk, der bestemmer over dig, men du lærer også at tage ansvar for dig selv. Og det er fucking nice. Og du får oplevelser for livet, så do it. Jeg vil i hvert fald gerne anbefale dig det. Hvis bare du skal gå ind på en hel masse efterskoles hjemmesider og finde den rette lige for dig. Overvej det. Og så vil jeg bare sige tak for den her video. Og så vil jeg spise min popcorn.